Denne pencast er den sidste, og den handler om p-space. Fuldstændighed. Og p-space, ja, hvad er det? P-space, det er en kompleksitetsklasse. Og det jeg vil gøre, det er selvfølgelig at minde os om, hvad den nu p-space er. Vi så den jo allerede sidst. Og så vil jeg tale om p-space fuldstændighed, fordi ligesom der er nogle sværeste problemer i NP, det er det NP fuldstændig sprog, så er der nogle sværeste problemer i p-space, og det er de p-space fuldstændige problemer. Vi skal lige have fundet ud af, hvad p-space fuldstændighed er. Og så skal vi også have fundet os et eksempel på et p-space fuldstændigt problem, og det er problemet TQBF. Og det er, viser det sig, p-space fuldstændigt. Men sådan, ligesom for at komme i gang, så lad os da lige først til definitionerne af p-space og np-space. Hvad var det nu p-space var? Lad os lige huske det. P-space. Jamen det var alle de sprog, som kunne afgøres i polynomiel plads. Det vil sige, det var foreningen af alle klasserne space. Ind i kode. Hvor k. Hvor større end lige med 0. Og Savages sætning sagde, at det var lige med klassen np-space, som var klassen alle de sprog, som kunne afgøres i non-deterministisk plads. Ind i kode, hvor k var større end lige med 0. Og de to klasser var altså lige ved hinanden på grund af Savages sætning. Lad os lige prøve at få lavet os et billede af verden, sådan et verdenskort. Vi ved, der er en klasse af genkendelige sprog, og der er også en klasse af kogenkendelige sprog. Den har vi her. Og fællesmængden mellem de to klasser, det er de sprog, der er afgørbare. Vi ved jo, at hvis et sprog er afgørbart, så er det genkendeligt og kogenkendeligt, og omvendt, hvis et sprog er genkendeligt og kogenkendeligt, så er det afgørbart. Og alt, hvad der nogensinde sker inden for kompleksitetsteori, omhandler jo klassen af afgørbare sprog. Og lad os lige prøve at kigge på den klasse. Den er stor. Det er klassen af afgørbare sprog. Vi har tidligere set, at der var en lille klasse, der hed P, og der var en klasse, der hed NP. Vi ved ikke, om P og NP er den samme klasse. Og der er også en klasse, som i hvert fald indeholder både P og NP, og det er klassen P-space. Hvorfor var det nu, det var, at P-space den indeholder NP? Jo, det er jo fordi, at p-space er lige med np-space, og hvis et problem kan afgøres i non-deterministisk polynomiel tid, så kan det også afgøres i non-deterministisk polynomiel plads. Ja, der er faktisk en klasse, der er faktisk delklasser, der er større end p-space. En af dem, den kommer her. Den her klasse, der hedder exp-time. Klassen er alle de problemer, som kan afgøres i eksponentiel tid. Exp-time har vi her. Hvorfor er det nu, at exp-time indeholder p-space? Jo, det kommer fra vores sætning om tid og plads, som vi så sidste gang. Lad os lige repetere den. Det er jo den, som sagde, at hvis jeg har et sprog, der ligger i space f af n, jamen så har vi også at L, det ligger i time af 2 i stor O F af N. Så det betyder, at hvis et sprog kan afgøres i polynomiel plads, så kan det afgøres i eksponentiel tid, fordi exp-time, hvad var det nu, det var? Exp-time, det var foreningen af alle klasserne time,
i Unicode. Så at PSpace er en delklasse af XTime er en følge af det, der står her. Så langt derude, der har vi XTime. Den indeholder PSpace, som indeholder NP, som indeholder P. Spørgsmålet er, om P er lige med NP. Det ved vi ikke. For det eneste, vi ved om kompleksitetsklasserne, det er, at P er en delklasse af NP. Vi ved ikke, om P er lige med NP. Vi ved også, at NP er en delklasse af NP space. Der ved vi, at den er lige med P space. Vi ved også, at P space er en delklasse af XTime. Men så ved vi heller ikke mere. Jo, der er en ting, som bliver vist senere i bogen, men som vi ikke viser her, det er, at P faktisk er en ægte delklasse af XTime. Så P er ikke lige med XTime. Så der er problemer, som kan afgøres i eksponentiel tid, som ikke kan afgøres i polynomiel tid. Men ellers ved vi ikke noget om, vi ved ikke noget om det her hierarki, om hvor der er ægte inklusion, og hvilke kompleksitetsklasser, der måske er lige med hinanden. De fleste tror i dag, at alle kompleksitetsklasserne her er forskellige, men vi ved det ikke. Det, der kunne være interessant, hvis vi vil finde ud af det, det er at få kigget på de sværeste problemer i PSpace. Ligesom vi for at finde ud af, om P var lige med NP, var interesseret i de sværeste problemer i NP, så er vi også interesseret i de sværeste problemer i PSpace. Og det er de PSpace fuldstændige. Og hvad vil det sige at være et PSpace fuldstændigt problem? Det kommer her. Et sprog L er PSpace fuldstændigt. Hvis det gælder, at ja, det skal være et sværeste sprog i PSpace, det skal selv ligge i PSpace, og så skal det gælde, at for alle L-mærke i PSpace, jamen så har vi, at L-mærke kan polynomiel reducere til L, så L er altså sværere end alle problemer i PSpace. Nogen spørger nok, jamen hvorfor? Hvorfor skal vi snakke om polynomiel tidsreducerbarhed? Det her, det handler om polynomiel plads. Jo, fordi man kunne godt forestille sig en polynomiel pladsreduktion, polynomiel pladsreduktion. Altså en reduktion, der var beregnet bare i polynomiel plads. Men hvis vi husker på sammenhængen mellem tid og plads, så vil vi se, at en polynomiel pladsreduktion, den kunne jo bruge eksponentiel tid. Og det duer ikke, fordi reduktioner i den her verden, når vi snakker kompleksitetsteori, reduktioner, de skal være nemme. De må ikke tage lang tid. Så det der, det duer ikke. Vi er interesseret i polynomiel tidsreduktioner, også i den her verden. Så det var PSpace fuldstændighed, og hvis vi lige kigger på definitionen igen, så kan vi jo se, at den er struktureret fuldstændig som definitionen af NP fuldstændighed. Et sprog er PSpace fuldstændigt, hvis det ligger i NP, hvis det ligger i PSpace, og hvis alle andre sprog i PSpace kan reduceres til det. Det er de samme elementer, som er i definitionen af NP-fuldstændighed. For at være fuldstændig med hensyn til en kompleksitetsklasse, så skal man selv ligge i kompleksitetsklassen, og alle andre sprog i kompleksitetsklassen skal kunne polynomieltidsreduceres til mig.
Så det antyder også, at der er noget mere generelt på færre her. Men det er som sagt PSP-fuldstændighed, vi er interesseret i dag. Og det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil tage fat i et PSP-fuldstændigt problem. Der er mange. Det PSP-fuldstændige problem, jeg vil have fat i, det er det, der hedder TQBF. Totalt kvantificerede booleske formler.